Thank you.
This is easy peasy lemon squeezy. It's literally just see Sean pass. No, how the fire lost again. Jeg tager den. Yes, Hostark hedder han. Veteran, han er garanteret også fucking dårlig. Hey, han spiller Rainbow Six Siege. Altså, har han bare en avatar derfra? Nej, men man skal spille Rainbow for at få den. Nå, okay. Jeg har bussen nede i hjørnet. Er det sindssygt, han kører med dig? Fuck, den ser syg ud. Mandrup! Ej, jeg prøvede at rette den af. Tilbage igen. Hvor er ham der? Skal han ligge og hostle alt? Men han hostler bare alt vores boost hernede, mand. Jeg har hjørnet hernede. Åh! Oh. Nå. Jeg har den ikke. Mandrup, Mandrup, hvad laver du? Kom nu! Ja, ja. Ja, der ja, er mål. Nej. Ikke god den der. Ikke god. Wow. Kan du bestemme dig? Jeg tager den. Nå. Jeg tager den. Jeg sagde, jeg vil tage den! For helvede! Sean? Så tager jeg. Jeg har den nok. Årh, Mandrup, pas på. Hvad kan jeg gøre? Årh, du skal ikke køre sådan direkte ind i den, jo. Du skal bare lige køre lige. Ej, du skulle lige have taget den venstre om i stedet for. Ej, men jeg turde ikke at tage den med, fordi at, jeg tænkte, at jeg nok ville spille ind i vores egen måde. Hvad fuck er meningen med at hustle boosten, mand? Kraftig, man tror nej, du kan. Indover. Nå, ah, okay. Fucking væk med jerne. Jeg så du ville tage den, så jeg kørte væk. Jeg er der ikke. Nej. Ja. Ja.
Duk. Den går ikke, du. Nej, hvad laver jeg? Ja, du har. Nej. For helvede, mand. Jeg flyver på den der. Jeg lige rammer den. Nå, vi fører det mindste. Oj. Jeg tror ham der Firelord, så han er træt af at tabe til os. Ja, det tror jeg også. Jeg skal lige se, hvad for nogle ting jeg har. Ha! Så er det mål. Ej. Ej! Fuck dig, man. Det var en bot. Ja. Ah. Nu kommer der rigtig spiller. Mandrup, hvor er du henne? Ja, jeg var nede til boost. Igen. Nej. Der? Nej. Og lad os så puste igen. Oj. Man kun veteran taber. Kom nu, Mandrup. Kom nu, Mandrup. Men hvad med at blive taget, Sean? Det er så kraftigt med at vise dig, Sean. Wow. Væk. Den er set væk på lang afstand, Sean. Og der. Jeg var der. Ja. Yep. Wow, fuck, han er dårlig, mand. Jeg håber, det lykkes. Ja. Indover. Nej. Nej, jeg rammer den ikke. Tag det, lille bums, mand. Ja, væk. Og jeg havde været så gav, hvis jeg brændte på den der. Wow. Hvad nu? Wow, what a save. Altså, jeg ved lige hvad jeg laver der. Nej, jeg troede lige, jeg kunne snøre ham. Sean. Det sgu
Du skulle lige give ham falske forhåbninger. Ja. Kom, nej, så drik. Godt nok. Jeg er klar endnu. Ja, jeg er klar endnu. Nej! Fuck, en redning alligevel, mand. Man får husen. Sorry. Ja. Så er det mål. Han redder den ikke. Nu gider vi ikke med ham der Alvaro. Nemt jo. We are playing good right now, Sean. Ja, ja. Rammer bolden hele tiden. Så ja. Ja, mhm. Wow, semi-pro. GG. Ej, noget lort, mand. Hey, han har også klovnet bilen. Jeg tager den, Nej, jeg troede, jeg kunne fikke ham. Nice. Og jeg prøver lige at se, om jeg kan snyde ham. Det er sjovt, det er anden gang, jeg lader vores røv. Ej, det var lort. Ej. Okay, jeg er ikke hjemme. Det er lort. Ah. Kommer ikke. Jeg har den her på væggen. Ej. Jeg boomer ham. Yes. Oj. GG. Altså, jeg er en fire lige nu. Fuck, det var tæt på. Jeg kommer der. Jeg har intet boost der. Du har ramt den sådan, tror jeg. Ej, det havde jeg ikke. Åh. Oh. Åh. Oh. Det er din. Nej. Jeg har boost nede i hjørnet. Hvad er der, Sean? Wow. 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 Jeg scorede på den der. Hvordan kan han ikke ramme den der? Det forstår jeg ikke. Jeg skal sige sådan, jeg er on fire lige nu. Nej, men ram han op. Som jeg siger, sådan, jeg er on fire. Jeg er klar nu. Endnu. Nej, virkelig? Ja. Nice mål, Sean. Come Sean, again, man!
Sjovt, det er fra mainstream, bare skyde den ind. Ja, der skal lige være lidt twist i den jo. Der skal lige være lidt stolte på. Ja. Oj. Okay, jeg spiller virkelig godt lige nu. Det gør jeg ikke. Jeg spiller skrald. Wow. Men det gør jeg. Fuck, han rammer den ikke engang jo. Okay. Nå, jeg har tænkt mig at boom ham der, mand. Ah, okay. Mand. Jeg er ved at lære det. Så er det op til dig. Idioter. Indover, kom. Ja, tak. Nej! Ej, undskyld, mand. Prøv at se. Hvad skete der? Ej, jeg skubbede dig ind i ham, mand. Hvor er det godt, mand. Så skal de også score. Ja. Det var lige for at give mig en chance, jo. En over. Ah, okay. Hvad satan, der var nogen, der hustler vores boost. Oh, ah, fuck. Den. Fuck. Så. Sean. Satan. Den lille homo Lars der. Nej, jeg hopper for tidligt. Wow. Der er mål. Øj, så er det dryk. Chick magnet.